Du elsker dit arbejde, du brænder for det, og det skal du blive ved med. Når først man har fået skovbyblod i årene, så bliver man her, enten til man selv vælger at gå på efterløn, eller pension, eller man bliver slæbt ud af far. Ja, slap nu af, det tager tid at se godt ud. Tak for din helt vildt platte jokes, din entusiasme i musik- og idrætsundervisning og din mærkelige måde at opmuntre på. Og jeg tror det med, at du ikke rigtig kan finde dine nøgler, det er blevet sagt sådan 1000 gange eller sådan noget, men nu siger jeg det bare lige igen for en sikkerheds skyld. Jeg kan lide det. Jeg var dum. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao. Lidt højere, bella morgen. Så ikke skubbe, der er retslæg nok til alle. Ja. Da jeg kom til Australien, kom jeg med en TV. Jeg fik en kænguru som en præmie for det. Og alle folk sagde tillykke, kom og trykke min hånd. Sagde at ungen var min nu, gav mig den i et barn. Og så var det de skabte lille kænguru. Vi hopper ind, skabte lille kænguru. Skabte lille kænguru. Vi hopper ikke en gang til, skabte lille kænguru. Før den hopper igen, giver selv en hånd. Ja, tak for hjælpen.